der Maple-diskussion, og så det du antyder, det der med, at det er nogle andre færdigheder, man skal kunne, ikke? Ja. Hvornår er den diskussion startet hos jer? Det altså at bruge Maple sådan med full force, det har vi jo gjort på vores basisuddannelse i rigtig lang tid. Ja. Altså, og vi har jo diskussion, nu har vi jo ingeniørerne her i huset, Ja. og vi har jo klart diskussionen med dem, fordi det ser ud til, altså de har jo nogle andre kompetencer, de i virkeligheden gerne vil have. Mm. Og for eksempel vil de faktisk, de lægger i virkeligheden, ser det ud til noget mere vægt på, at de unge mennesker kan regne, end vi gør. Altså, Ja. de er mere, altså, så kan man sige, det er fordi de er konservative, men det er det jo, altså, det er jo også mere, at man skal jo som ingeniør, skal man jo også ligesom have en fornemmelse af, hvad ting giver. Ja. Det nytter jo ikke noget, at man putter det i sit værktøj, så får man et eller andet, der er helt ude i hampen, og har ingen fornemmelse af, at det her hus, det falder sammen, eller den her vej, den kan ikke holde. Altså. Så de har, altså de vil gerne nu tilbage til, vi har holdt en eksamen på basis her i de sidste, ja nu er det faktisk ikke 3-4 år eller sådan noget, været via det, der hedder Maple TA. Ja. Det vil sige, de har, og der har de fået lov at bruge Maple også. Mm. Så det vil sige, der er stillet de opgaver, hvor de skal regne ting ud. Der kan man sige, at de ved jo ikke, at de skal regne partiel afledt ud, medmindre de ligesom forstår, hvad der foregår. Men når de så har fundet ud af, at de skal regne partiel afledt ud, så bruger de Maple på deres laptop, og så taster de det så ind i det her Maple TA. Og det tror jeg, ingeniøren i virkeligheden, så er der så mange teoretiske spørgsmål, det er man jo nødt til at have, så, eller, ja, det ved jeg ikke, her er en tegning af en niveaukurve, og her er et, altså for at koble det, simpelthen virkelig forstå, hvad der foregår, det er jo i øvrigt vanskeligere end det andet. Og det er min opfattelse, at ingeniøren mener, det er gået en tand for langt, altså de skal kunne regne mere i hånden også. Så de vil gerne have en traditionel skriftlig eksamen tilbage på basis. Og det får de jo så, altså. Hvis de vil have det, så får de det, det er klart. Og det er jo, altså, så den diskussion er der og foregår der jo hele tiden. Altså, vi skiftede for nogen, endnu før, der skiftede vi fra skriftlig eksamen til mundtlig eksamen på basis. Fordi vi havde sådan en traditionel 4 timers skriftlig eksamen, og den, altså nogen har jo med at cementere i, at der er visse type opgaver, hvis man ikke stiller dem, så kan de jo ikke regne dem, og så går det helt galt, så får så det. Og så bliver det sådan noget, dresserer dem til det her, det er så kedeligt, og heller ikke, altså, jeg mener, hvis ikke randkurven hedder gamma, hvis de hedder alfa, så går det helt galt, det er jo ikke godt, vel? Så der lavede vi om, der skiftede vi så til en mundtlig eksamen, på den måde, at de skulle have nogle skriftlige opgaver med, nogle de havde lavet, og det måtte de gerne have lavet i grupper, det kan vi jo ikke vide noget om. Og så skulle de op og ligesom både snakke om den her opgave, hvordan de havde lavet den, og så et teorispørgsmål til 20 minutter. Og så med bestået, ikke bestået. Det kan man godt gøre på 20 minutter. Og altså, det er jo så nogle andre kompetencer, man lægger vægt på der. Ikke? Så vi har hele tiden den der diskussion og skifter. Så skifter vi eksamensform, det er tit, at det er jo også økonomiske grunde. Nogle eksamensformer er dyrere end andre. Men altså, det er også noget med kompetencer. Ikke? Altså. For det er vel i sådan en mundtlig eksamen, som den du skitserer der er det vel mere sådan både ræsonnement og modellering, men at man bliver testet i. Ja, altså der er i hvert fald mulighed for at have mere om ræsonnement, end der er i en traditionel skriftlig eksamen, fordi der ved vi jo godt, at hvis vi stiller noget der kræver alt for meget teoretisk forståelse, hvor det er helt galt. Vi har ikke voldsomt, vi har faktisk kun én skriftlig eksamen på overbygningen på matematikstudiet, og der må de intet have med, fordi vi vil simpelthen også godt se, at de kan regne. Altså, det er, det synes de heller ikke er sjovt. Og det er jo, altså, det falder også godt i tråd med den der diskussion, vi har, kan man sige, med gymnasiet. Hvad er det egentlig, at de skal kunne uden computeren? Altså, og det, jamen, det er da en vældig diskussion, den kan man jo bruge rigtig lang tid på. Altså, det er utrolig vigtigt, ikke? Og det, man kan jo have rigtig mange forskellige meninger om det. Ikke? Så det, at vi stadigvæk har en skriftlig eksamen hos os opdelt i en altså hvor man ikke har nogen hjælpemidler, og så er en med hjælpemidler. Ja, det er vigtigt. Det er vigtigt. Ja, det synes jeg helt klart. Så det er, altså det bliver meget tørsvømning, hvis man siger, at man ved, hvad det integrale er, man ikke kan regne noget som helst ud. Altså, så kan man altid diskutere, skal de både have stamfunktioner til sinus og cosinus og til polynomier, men på en eller anden måde, så skal de altså kunne et eller andet. Ellers så er det jo ren, det ved jeg ikke, poesi i en eller anden forstand, hvilket der ikke er noget galt med.